Goddag og velkommen til afsnit 20. Det var på tide, vi er lige nede afsnit 20 i hvert fald. Der er desværre rigtig lyst inde i mit værelse lige nu, så det kan være, jeg har lidt svært ved at se på skærmen. Nå ja, vi fik det sidste våben, i, eller det epic våben i sidste afsnit. Hey, look at that. Yep. What I tell you, huh? Ja. Radiotårn. Lad os lige lave sådan en epic bombe her. Rigtig stolt. Henry gjorde ikke en skid. Hvorfor står han og kigger op i luften? I'm armed, no trespassing. We'll shoot on sight. We'll shoot on sight. Skyd. First few months after the outbreak, they had a lot of looting. Everyone got paranoid. You remember any of that, Joel? Yeah, everyone barricaded themselves in their homes. And supplies started running low. That's when you saw what people are really capable of. Du mener om det meget, men den serie, der hedder Revolution. Kunne jeg ikke lige høre hunden? Oh. Just five when the cordyceps hit. My memory's pretty hazy, but I remember living in a neighborhood just like this. What do you remember? Barbecues. Parents, they would throw these crazy big barbecues. Men hun ligger tyk eller andet. You know, I remember the smell more than anything. Weird. Oh. Du kan brække en arm eller en ankel. For eksempel, hvis du gør det i den her tid. Hvor der ikke er noget, så er du på røven. Aw, doggies. You're gonna want to stay away from those. It's not like it is in the zone. These are wild. Og jeg håber ikke på, at jeg skal skyde en hund. Så nægter jeg godt det. Hey. Kan jeg lave noget? Hvad har jeg? Jeg har 111 dele, og faktisk en hel del. Ladehastighed. Jeg kan jeg ikke få et sigtekorn på, eller en sigte? Blæret. Det skal vi da helt sikkert have på jagtriflen. Det skal vi ikke lige teste. Blæret. Kryds for zoom ind. Wow. Hvor er det lige, at bare ikke nogen skud. Jeg vil bare lave en masse forsyninger til starten. Og hun vil godt være sød at lave noget. Eller hvad gør noget? En ice cream truck? Ja, Henry told me about these. They sell ice cream out of the truck. What? No way, Joel? That's true. This thing drive around and play real loud. Music and kids will come running out to buy ice cream. You're totally fucking with me. Hvordan ved hun, hvad is er? Man, you lived in a strange time. Told you. Hvor blev hunden af? Hvad er han? Jeg blev så meget jumpet lige om lidt. Nå, jeg skal faktisk den her vej. Oh! Oh shit, jeg fik et chok. Han faldt med hunden ned for. Hey, jeg har en sniper. Y'all stay here. No. Before you start, I need you guys to keep him busy. I'm gonna go around and see if I can't get the angle on him. Jeg har en sniper, lige giver mig nogle skud. Be careful. Okay, vi tager en løver. Oh shit. Au. Oh. Svir. Du skød mig med en sniper, din idiot.
gonna save you. Au, okay, det er lige når man tror man kan. Oh, det tager på. Go back to where you fucking came from. You crying behind that car? Oh, hvordan kan han skyde så meget efter den anden? Det er så meget Tommy. Det kunne være så fedt. Au! Oh shit. Okay, vi prøver lige igen. Jeg tror, vi prøver lige lidt mere rigtig vej. This ain't your turf. Vi er enige om Ank. Oh. Au. Hey, hey. Oh, nej, kom. Åh oh, nej, nu går min hund af mig, eller knurrer af mig. Putte, tis stille. Kunne du ikke se, at jeg spiller? Shhh. Ah, pis, så døde vi igen. Putte. Shhh. Vi bliver nødt til lige at sætte på pause. Jeg tror, min hund, den skal pisse. Okay, vi er tilbage igen. Efter min hund, der var fucking umulig. Desværre. Det var meget ønskeligt. Jeg prøvede at se, om jeg kunne starte helt forfra, men det kunne jeg ikke. Det er, så skulle jeg starte sådan helt forfra. Okay, vi tager lige en satser. Jeg kan ikke engang se ham. Det var fordi han sidder deroppe. Nu har jeg jo ingen liv. Jo. Hvorfor kunne jeg ikke lige få lov til at skyde ham? Okay, burde de ikke komme ned der? De fyre der. Jo, de kommer der. Vi tager bare en chance. Yes. Au. Hvorfor fanden brænder jeg? Oh shit. Okay, kan jeg få lov til at gemme mig ind i det hus? Au, åh, du har ikke set mig, du har ikke set mig. Die, bitch. Hvad? Årh, hvor længe kunne han ramme mig? Hvordan fuck kunne han ramme mig? Okay, jeg kan mærke det, at det bliver lidt... Du er lige let mål, nu løber direkte mod fjenden. Jeg vil lige sige, at jeg løber direkte mod fjenden der. Hvordan kan du se mig? Okay, jeg har nakket ham. Apparently. Jeg bliver jumpet af nogle flere lige om lidt.
Ah, lad mig nu. Pis. Og lort. Before he gets away. In that burnout building. Nu ser jeg, om jeg faktisk rammer nogen. Jeg tror, jeg ramte en. Oh. Where are you all at? Kan hvor mange mangler jeg? Hvad? Hold nu fucking kæft. Og jeg overvejer næsten bare, om vi bare skal sprinte direkte derhen. Er det det, vi skal? Hvis han kan se mig nu, ikke? Det er et eller andet helt galt. Det før vi skulle tage den her, ikke? Løv! Kan du ikke bare sidde derude og vente på mig? Get him, boys! De holder fucking grisevagt. Nej, du gør ej. Hvad med Ellie og alle dem der? De kunne ikke tænke sig at hjælpe mig, åbenbart. Okay, han sidder deroppe. Åh, han er... Okay, skal jeg forbi der? Hvor jeg blev af? Jeg blev af oppe i din mors numse. Han er der, han er der. This ain't your turf, man! Nå så, au. Se, hvordan fanden jeg kom ind først. Uden at jeg blev skudt fucking sønder sammen. Hvad fuck? Han skød mig i benet. Han ramte mig bogstaveligt talt i benet. Røgbombe. Det er kraftig med løsning på det hele. Og nu kan jeg bare ikke lave den der. Det er først den, der hjælper mig en del. Okay. Vi kunne selvfølgelig også bare gå i fuldstændig YOLO mode. Vi kan lige så godt prøve, for ellers så lærer man aldrig noget. Det var en dum idé det her, det var en meget dum idé. Det var en dum idé. Fuck dig. Om det så skal være det sidste jeg gør. Gå nu væk. Nå, altså okay, selvfølgelig virker det ikke. Det kunne jeg godt have tænkt mig selv til. Så jeg er blevet forstyrret af en hund. Jeg er blevet dræbt cirka 4 gange indtil videre, og det hele kører bare ikke lige nu. Okay, hvor mange blev ramt? Bare starte med at nægte alle sammen, eller alle sammen. Og så også undgå at dø.
Der er to tilbage. Ham kan vi ikke nå at ramme. To skud tilbage. Han sidder deroppe og leger kont. Hvis ham der han så lige gad komme frem. Men vi vil så godt lige have fuld liv. Ikke ramme mig. Vær meget sød, ikke ramme mig. Det er faktisk dumt, at jeg gjorde det der. Selvfølgelig bare løbe forbi. Det gør vi. So, where was it you... Så det kun os, hva'? Skuddene, de må vente til senere. Med at blive samlet op. Følger mig sådan total. Secret A. Ja, fuck. Jeg vidste fandme. Du skal jo fandme få betalt for at dræbe mig så mange gange. Åh oh, nej. Ja, yeah, for en sniper. Oh. Okay. Okay, easy now. Det var lige en, godt lige, det var ham, der gjorde det. Det gør han i hvert fald ikke mere. Fuck, jeg rammer elendigt. Fuck, jeg rammer elendigt. Fuck, jeg rammer godt. Kom frem! Så jeg rammer meget bedre end den anden sniper. Jeg holder kun øje med Ellie. Kom til mine, Ellie. We are best buddies. Nobody ain't gonna kill Ellie. Oh fuck. Oh, nu kommer den lort. Hvad? Jeg skal vel forhåbentlig ikke skyde den. Kom nu, Ellie, Henry og Sam. Jeg ved ikke, om jeg stadig bare skal blive ved med at skyde dem. Jeg har egentlig på fornemmelsen, at Henry og Sam de dør. Eller Henry i hvert fald gør.
Der kommer en op nu. Okay, når han kommer op næste gang, så ved jeg, at jeg skal skyde ham. Lol. Ja, var det? You all right, Sam? Yeah, I'm okay. Woohoo! Thanks, Joel. Jeg ikke vil høre hende så tydeligt. All right, we did it. Yes. We should move. All right. Sam! Hvem er mig? Henry! Sådan, mand. Are you okay? Oh, nej, han er så meget blevet bit. You sure? I said I'm fine. Han er blevet bit. Let's move. Hvor kommer det fra? Hej, klikkers. Det er det for at fuck med mig alle de andre gange der. Åh, pis. Nu kan jeg ikke ramme den. Ej, der kommer mange jo. Fuck, der kommer jo virkelig mange. Nej, så nu sniper med. Jeg vil så gerne lade den sniper. Okay, hvad er meningen, jeg skal gøre nu? Anybody hurt? No, we're good. I think it's time we quit this place. Come on. Ja, jeg synes så lyder som en rimelig god idé at komme væk. Ja, vi tager bare bagvejen. Hey, så er vi ved radiosovnet. Shut the hell up. That's serious. Hey, nu spiser vi en masse blåbær. It's all he wanted to do is just rent two Harleys and drive cross country. Oh man. I could die happy if I could just ride one around the block. What was it like? Oh, jeg ved ikke hvordan det er. Good. Real good. Good. Can you believe this guy? Come on man, give me details. Describe it. You know what? You two deserve a little privacy. No, Ellie. This isn't just any regular motorcycle, okay? You get on that bad boy, you feel that engine? Nothing like it. Oh, and I yeah, how would you know? Seen it in my dreams. Okay. Jeg tror, du tror så meget historie der i. Det er sådan noget. I don't think anyone from my group is gonna show up. Part about it all. Explaining it to Sam. Hvad fanden er Sam egentlig henne? Well, it's safe to say those two have officially bonded. What are you doing? Taking stock of all the food we found today. I see. And how are we doing on canned peaches? Did Henry send you? No. Why would Henry send me? Well, I'm infected. Make sure I'm not fucking up somehow. Huh. I'd say we're all gonna get back there. Especially you. And I'm mad. Is everything all right? Yeah, everything's fine. Okay. Hmm. Well... Have a good night. Good night, though, and a good mother lyst ting på. Who says that I'm not? What are you scared of? Let's see. Eller ikke bange for noget, man badass. Scorpions are pretty creepy. Being by myself. I'm scared of ending up alone.
Hun har også en badass skar hen over øjenbrynen og det hele. Those things out there. What if the people are still inside? What if they're trapped in there without any control of their body? I'm scared of that happening to me. Okay. First of all, we're a team now. Okay, we're gonna help each other out. And second, they might still look like people, but that person is not in there anymore. Henry says that they moved on. That they're with their families, like in heaven. Do you think that's true? I go back and forth. I mean, I'd like to believe. Jeg vil nok sige, at Ellie, hun er den bedste NPC, jeg nogensinde har set. I guess not. Yeah. Me neither. Oh. All the serious talk. I almost forgot. There. If he doesn't know about it, he can't take it away. All right. I'm pooped. I'm pooped. I'll see you tomorrow. Hvor er du sød, Ellie. Nå, fuck da dig, Sam. Han er blevet inficeret. Jeg ved det. Jeg vidste det. I knew it. Han er som at rende bækker. Damn. That smells good. Good morning. Where's Sam? I let him sleep in for once. Oh. Well, if you wanted to join us, you can go wake his ass up. Okay. Han er væk. Sam? Oh, nej. What the hell? Shit, he's turning! Oh, fuck. That's my fucking brother! Screw it! Oh, nej. Shit! Really? Ellie, are you alright? Oh, fuck. Oh, my God. Sam? Han skød sin egen bror. Sam? Henry? Ellie, stay there. Han skyder sig selv. Henry? What have you done? I'm gonna get that gun from you, okay? Oh, okay, okay, easy. This is your fault. This is nobody's fault, Henry. It's all your fault! Henry! Henry, no! Han skyder sig selv. Oh my God. I knew it. Hold kæft. Faktisk helt rørende. Efterår. Hvad fanden? Jeg tror lige, inden vi slutter episoden, så tror jeg lige, vi ser færdigt, hvad sker her. Jackson County. Means we're close to Jackson City, right? Should be more than a few miles. You ready to see dear old brother? I'm just ready to get there. You nervous? Wow, vi har været lang tid om at komme derhen. Okay, det var noget af en hæs. Fucking slutning. Det kan godt være, at vi ikke lige nåede så meget, på grund af, at vi lige havde lidt problemer på vejen. Men det gør ikke noget. Jeg ser, at vi har fået en ny skjort. Det er pisse lækre, og Ellie har fået en ny jakke. Ja. Glem ikke like, subscribe, det hjælper en hel del. Hej hej.